Dolf og Wulf har omhandlet mange forskellige emner, blandt andet kost og ernæring. I den anledning opsøgte de tv-kokken Nikolaj Kirk. Altså, jeg laver en tysk wienerschnitzel, en gammel klassisk ret, hvor man får masser af kød og masser af smør og sådan nogle ting. Ja. Okay. Og så har jeg tænkt mig, at det er lidt kedeligt, egentlig, synes jeg. Okay. Men det er for at vise det. Men så laver jeg en cajun-gryde, okay, som er spicy og sådan lidt mere hip og frisk og ungdommelig, fordi der er masser af grøntsager i. Alt det grønne, som er det vigtigste for kroppen. Frisk. La la la! I er to typisk svansede danske mænd! Syge! Der er ikke noget at sige til, at tyskerne de bare trumlede ind i landet i 1940. Hvordan skulle I kunne forsvare jer, når I opfører jer ligesom kaniner? Kaniner, de kan jo ikke håndtere en bazooka. Det er videnskabeligt bevist! Dolf, tyskerne de vandt jo ikke krigen. Det kan man diskutere i lang tid, men faktum er, at det gjorde de. Dolf, der vil jeg også lige indskyde, at alt tyder faktisk på, at tyskerne de tabte krigen. Først til sidst, Wulf! Først til sidst, og det er en lille bitte detalje, som ikke betyder noget. Ikke i en krig, Wulf! Okay, Dolf, så tager vi lige en lille blindsmagning på de to retter, vi har lavet, ikke? Ja! Nu skal du se, nu får du lige den her at smage først. Er du klar? Ja! Godt, værsgo. Det er Dolf slet ikke vild med. Okay, så tager vi lige, vi har en ret mere, så tager vi lige, kan du få lov at smage den også? Ja! Åben munden. Godt, og luk igen, stille og roligt, og så smager du. Mm. Det er faktisk slet ikke så skidt endda, kære dødsfjende nummer et. Men så tag bindet af, så skal jeg røbe for dig, hvad der var hvad. Skal du se, det der var lidt sjovt, Dolf, det var faktisk, at det første, som du ikke brød dig om, det var den tyske wienerschnitzel, og nummer to ret, du smagte. Det jeg godt kunne lide, det var tysk. Nej, det var det ikke, Dolf. Det var nummer to ret, du synes der var god, og det var cajun. Den med grøntsagerne i cajun-gryden. Cajun? Det lyder spændende. Er det en ninja-opskrift? Nej, det er det ikke. Det er New Orleans. Det er sådan noget som indianer og hippier og sådan nogle, der bor over i Sydamerika deromkring. De spiser. Du har serveret EMDD i kulinarisk form. Du har fyldt Dolf med spiselig neamusikant. Dolf, styr dig lige en gang. Kirk, du vil fortryde dit snigangreb. Det var den, du godt kunne lide selv. Du sagde det selv. Dolf får en brandgod idé. Nu skal vi lege. Mark selv på den jo. Du skal få krigsret. Nu! Nej!